Hej YouTube, og velkommen til. I dag vil jeg vise jer, hvordan man laver kanonstav ud af et minkheksehyl. Jeg har lavet, altså fra T. Hansen, et lille et. Og jeg har lavet tre kanonstav fra heksehyl fra Harald Nyborg. Og dem har jeg så prøvet på at lave kanonstav ud af. Nu har jeg revet lunden af, og nu vil jeg prøve at tage den her spidstang. Så tager vi de her, så klemmer vi rigtig rigtig godt og hårdt, og så prøver vi lige igen, så ser vi, jeg kan få den op i dag væk. Bum. Så har vi så klemt den helt flad. Og så tager jeg den her. Og tager siden her. Den ene af den. Og så. Sådan her. Så. Så det ser sådan her ud. Og så lige der væk. Så viser jeg, hvordan den ser ud, når den er færdig. Nu har jeg gjort en fejl. Jeg har glemt at proppe lunden i. Skal vi lige have gjort her. Så vi kan. Prop. Der. Og se om vi kan. Jeg ser om vi kan skrue forbi. Øjeblik. Prøv at lige se, om jeg kan åbne den. Og så prøv at lunde den i igen. Det kan jeg højst sandsynligt ikke. Jeg vender tilbage om øjeblik. Så er jeg tilbage igen. Jeg har lige prøvet at se, om vi kunne lave her. Undskyld, fordi jeg lige har filmet, så I ikke rigtig kan se noget, men fordi jeg ikke lige har plads lige nu til at vise, hvordan der så ud. Så, nu tror jeg, at jeg vil lave en test lidt senere på dagen her, fordi der er ikke helt rigtig mørkt nok endnu. Vi ses lidt senere. Hej.